Hej! Yep, that's me. Jeg er en vlogger. Woohoo! Er jeg ikke sej? Nej, det er du ikke. Børn. Jeg har ikke været op at træne i noget, der svarer til 4 måneder. Maj, juni, juli, august, september. Jeg har ikke været op at træne i 5 måneder. What? Jeg siger det lige igen. Jeg har ikke været op at træne i 5 måneder. High five. Og det er ikke noget, jeg skal prale med. Jeg gider faktisk ikke engang op at træne. Subscribe. Like. Kommenter. Slik min tær. Nej, det rimede ikke. I don't know. Fuck det. Yeah. Jeg prøver bare at være sjov, okay? Det er jeg ikke. Bøvs, hva? Oh. Jeg tror, at vi er livet, der kommer sig. Jeg skal op og træne. Jeg kan bare ikke få mig selv til det. Jeg elsker, når jeg sådan er derop og træner, men jeg kan ikke få mig selv hele vejen derop. Så det er en lille smule svært. Jeg tror... Først så skal jeg lige rydde op, fordi at det sagde min mor, at jeg skulle. Jeg bliver nødt til at lytte til min mor. Woo! Jeg har 3 sekunder til at skrive i kommentaren, hvilke bukser I tror, jeg har på. Okay, jeg har de her bukser på. Så har jeg gjort mig klar til min træning. Jeg har ikke været op at træne i 3 måneder, så det var fedt. Det går jeg rundt og blærer mig med. Hvad har du gang i? Du må ikke holde fast, jo. Okay, pregnant. Hold da kæft, jeg har ikke oplevet noget lignende i rigtig længe. Lang tid. Jeg kan ikke snakke, fordi jeg er så høj på livet. Jeg har kun været væk i sådan noget 40 minutter, fordi jeg tænkte, det er min første gang, jeg skal ikke overbelaste en muskel. Typisk mig at komme med undskyldninger, men det bliver jeg nødt til, fordi... That's how my life is. This is my life. This is Peter her. Og nu har jeg lektier for, at jeg skal læse den her fucking bog færdig. Ja, jeg skal i bad. Kan jeg da godt se og mærke. Jeg har aldrig smagt en værre vitaminvand end den her. Den smager så dårligt. Jeg hader, når det her bliver foldet sammen sådan her. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg laver lige nu. Jeg har fået pandehår. Jeg ved ikke helt. De her skal til vask. Det har jeg da lidt dårligt med. Men sådan er det. De kan ikke blive brugt hele tiden. Så har jeg de nye på. Normalt, au, steal my spotlight. Jeg bruger normalt ikke sådan noget voks i håret, fordi at så begynder mit hår at stinke og lort, og det bliver mega fedtet og. Men sådan er verden jo. Jeg gør bare sådan her. Bare lige hurtigt, sådan, så det sidder. Og så er det værdigt, og så er det klar, og så sover jeg bare, og så ser det sådan her ud, når jeg står op. Agtigt. Stik cool. Det gjorde hun ikke. Og hun ringede 7 gange. Ad, acting famous. Det min mor ville, det var, at hun ville høre, hvad jeg skulle have min shawarma. Og jeg spiser ikke shawarma normalt, eller dyrum, eller hvad det er, det hedder. Jeg er dansker, så jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Jeg kan godt lide shawarma, men det er bare ikke kalorierne værd, synes jeg. Jeg synes ikke, det smager så godt igen. Jeg kan lide alt mad, jeg er slet ikke kredsen overhovedet. Der er 2 ting, som jeg kan komme på lige nu, som jeg ikke kan fordrage. Og de 2 ting, vil I høre, hvad det er? Det er oliven og... soltøj og tomater. Jeg er begyndt på noget, der hedder teori. Fordi jeg gerne vil have et kørekort, så jeg kan køre rundt, og så kan jeg vlogge i bilen. Og i dag, så skal jeg på manøvrebane. Til jer, der har taget kørekort før, ved, hvad en manøvrebane er. Og til jer, der ikke har taget det. Fuck ja! Yeah. Ej, klap af. Jeg har aldrig prøvet at sidde bag et ret før, så det skal nok blive sjovt. Jeg har breadsticks lige her. Jeg elsker breadsticks. Det her, det bliver ikke breadsticks, det bliver sådan nogle boller. Det er jo sådan der bryster. Hvad laver du? Jeg vlogger. Er det i bilen, mens jeg kører? Nej, vel? Så kan jeg godt lige hurtigt. Nej, han kan sneak it in. Vil du ikke have noget shawarma? Shawarma. Det er en økologisk shawarma, skulle jeg sige. Fra min bror, ja. Nå, til derfor er det sådan noget. Ja, jeg tænkte også det. Jeg må sange jer, by the way. By the way. By the way, bitch. Er den ikke flot, den her? Jeg har lige købt den. Wow. Det ligner bare, den stopper med patter. Det gør den bare. Kobling ned. Tænd bil. Jeg kan sgu da ikke finde at lave fucking 8-taller. Har vi matematik eller hvad? Nu drejer vi. Kryds, kryds, kryds. Oh, wow, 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 wow. Nu skal I stanse stille og roligt. Forsigtigt, stille og roligt. Yes, det gør vi. Jeg står lige på min station. Jeg vil bare lige sige, at jeg har været ude at køre nu. Sammen med kørelærer. Det var super hyggeligt. Jeg startede ud med at være virkelig sådan der.
nervøs for at køre i bil, og nu sluttede jeg af med sådan en god følelse af, okay, jeg vil køre igen, og jeg synes, det er sjovt. Men jeg synes, det er sådan hårdt at træde sådan speederen ned hele tiden og sådan noget der. Men jeg tror, det er noget, man vender sig til hen ad vejen. Hopefully, I don't know. Jeg føler, jeg står med et kæmpe ansvar, når jeg står sådan, jeg skal køre i bil, og jeg føler sådan lidt, at hvis jeg kører galt, eller hvis jeg kører nogen ned, eller sådan et eller andet, jeg føler, jeg har sådan et eller andet, jeg er bange for, at det skal ske, selvom jeg ved, at hvis jeg gør det ordentligt, så sker det ikke, men bange for helt sådan at træde for meget ned til speederen og køre for hurtigt, eller sådan nogle af de ting, fordi jeg er bange for, at nemlig at måske køre ind i et eller andet, eller køre nogen ned. Jeg tror bare, jeg er så meget påpasselig med sådan noget, fordi at sådan, det er mit liv og andres liv, jeg har sådan lidt i hænderne, føler jeg. Jeg har aldrig været ude i den rigtige trafik heller, så jeg ved ikke, hvordan det er at være i den rigtige trafik og køre alene. Jeg fik et chok. Jeg går. Jeg sidder lige og frøder nogle M&M's. Hvorfor siger frøderen? Who am I? Fucking way, jeg elsker det. Jeg elsker bare generelt chokolade. Jeg kan aldrig vælge noget, jeg skal se på Netflix. Jeg skal altid sådan der, det tager mig 10 år, og så når jeg er inde og ser en film, så 5 minutter efter går ud af den, og så synes jeg, filmen er kedelig, og så finder jeg en ny film, og så sker det samme igen.